udgave af Agri Tech Media er del 2 her fra Store Frødag. Mens vi i afsnit 1 beskæftigede os med rækkesprøjtning og hvorfor det er fremtiden inden for dansk frøavl, samt så et par nyheder inden for rækkesprøjtning, ja, så omhandler del 2 her om afpustning af frømarkerne. Vi snakker blandt andet med Christian Rabølle fra Vækst om maskinerne til afpustningen og hvilke tendenser vi ser i markedet, mens Bernd og Thomas fra henholdsvis DLF og Barnbuer fortæller om strategien i afpustning. Og endelig, ja, så runder vi nogle af de afpusser, som kører det på Store Frødag. Glæd dig til at dykke ned i frøavlen efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Velkommen til Agromec. Vi har over 550 udstillere, der breder sig over 38.000 kvadratmeter. I elsker at sparke dæk, og det har vi masser af. Men vi har også markredskaber, traktorer, høstmaskiner, kornhåndtering, staldmekanisering, energi, viden og service, entreprenører og vej og park. Du kan bruge din billet alle 4 dage, messen har åben. Køb den online og spar 20%. Hallerne er tomme, men lige om lidt. Vi glæder os til at se jer alle sammen. Er vi færdige? Ja, det tror jeg. Vi går. Hvad er det egentlig, man kan opleve på Agromec? Du kan jo se det hele. Alt landmand kan bruge ude på marken, i stallen, på gården, det hele med. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. En afpustning, det er jo fordi, det er afpustning af kornstub, og så samtidig med, at vi skal have... Så står jeg her sammen med dig, Christian, fra Vækst, og du er også taget til Store Frødag i dag. Ja, men jeg synes, det er interessant at se så mange butterflies, slagleslåsæt, der er kommet på markedet eller blevet markedsført her. Ja. Det vidner jo om, at grejet findes i hvert fald ude i markedet, så hvis man har brug for stor kapacitet til afpudsning af frøgræs af bedste kvalitet, så er sådan en slagleslåmaskine, hvor vi jo slår foran traktoren og dermed ikke kører i eksempelvis rødsvingel først, så kan vi lave en helt ensartet dyb afpudsning, uden at lægge noget af i striber, altså få det fordelt, få det knust godt og uden spor. Og der kan man sige, at rigtig mange avlere eller ejendomme har jo hittil kørt med en rotorpusser, som er simpel, billig drift og bruges til brakmarker. Men det har jo i mange år været en udfordring, at de bliver døve i knivene, og så kan de ikke gå ret dybt i, og man kører i frøet først, typisk i rødsvingel, og kan så ikke pusse i bunden. Så altså på mange måder er rotorpusser kompromiser, synes jeg. Og derved så kan man sige, at de her slagleslåsæt, de kan gå i bund og lave det perfekte arbejde, vi vil. Skal de så være trefløjet 8 meter brede, som de er her? Eller er det nok med en 4 meter slaglagpusser? Ja, det er jo selvfølgelig afhængig af, hvor meget man skal over og hvor presset man er. Men som du også støder på i alle de film, du laver, er ejendommene, de bliver store, og der skal nås meget. Så hvis man beslutter med sin frøavlskonsulent, at vi skal have pudset det her en gang mere, så alene at have kapacitet til at køre over 80 hektar frø en gang mere, så skal der noget godt grej til. Det skal der. Anbefaler I de her trippelsæt til jeres kunder, eller hvordan, Christian? Ja, det gør vi, og jeg synes, vi har regnet på nogle stykker. Så altså nu den, vi står her tæt på, det er jo sådan set den, vi har set i årtier, altså Kuhns BRP 8300. Men prøv at kigge omkring, der er jo måske 20 på markedet, som kan konkurrere med Kuhn, og det kan vi selvfølgelig nørde ned i, og hvad for noget er bedre end andet, og det er... Der er selvfølgelig nuancer til forskel, men det er rigtig godt at
for landmændene, at vi har god konkurrence, så vi ikke bare skal gå efter den første og den bedste. Vi skal tage tilbud hjem på flere, vi skal have god tid, og måske endda få noget på prøve og overveje en ekstra gang, om det er den, vi skal have. Fordi udfordringen med de her tilbudsæt, det er jo, at det kræver en traktor med frontperson. Det er måske ikke alle bedrifter, der har sådan en i maskinhuset. Nej, det siger du nok, men jeg synes godt nok, at på de store ejendomme, der er der næsten en traktor med front-PTO alle steder efterhånden. Så bruger vi den til en skårlægger, eller så bruger vi den til ja, sådan noget som det her. Så det, jeg synes, jeg ser mange front-PTO efterhånden. Så kan man sige, at det har den ulempe. Det er så jo en afledt dårlig ting, at det er med til at blokere køler. Og det vivler rundt med tørt græs, som så lægger sig ind på transmissionen og giver brand i traktor. Det havde egentlig sidste uge mistet sin fine gamle Fendt-traktor, fordi der kørte pulset af, og der var lå afpuls inde på transmissionen. Det er ærgerligt sådan noget, så der skal man jo virkelig passe på. Og jeg vil sige, hvis man big time skal køre med sådan noget frontmonteret grej her, så en vendbar kølervinge, hvor man lige kan blæse køleren af en gang imellem, det kunne lette en. I daglig drift. En frygårdsmark, og det kommer vi meget, meget mere ind på i løbet af vores gåtur hen over marken her. Hvorfor er det vigtigt med en ordentlig afpustning af frygårdsmarken? Det er for at skabe stærke frøsninger til næste års frøst. Jo mere lys, jo flere frøsninger. Den sammenhæng er der. Og vi skaber energi i planterne ved at få solen ned i bunden af marken, og det giver stærke frøsninger til næste års frøst. Det er hele nøgleordet. Og I har haft lidt forskellige afpust til at køre her i dag? Det har vi. Og grundlæggende har det været omkring de tre forskellige typer. En slagleklipper, en rotorklipper og en skiveslåmaskine. Vi står jo her i nogle fantastiske omgivelser med DLF's opformeringsarealer, hvor vi har muligheden for at køre på tværs af forskellige frøafgrøder. Og i dag der har vi været igennem strandsvingel og rejgræs og rødsvingel og engopgræs. Og reelt også noget hundegræs. Så der har været rig mulighed for at se, hvordan de enkelte pusser de klarer opgaven. Vi skal lige starte med at sige, at forsøgene her er lavet på den måde, at der høste frø i år, og så efter frøhøst er der kørt en afpustning i starten af første halvdel af august, hvor man har kørt i måske 12 cm stubhøjde der, ikke? Så markerne bare lige rettet af. Det er ikke sådan, man vil gøre i praksis, da man kører et nummer dybere, så vi får genstartet de nye skud bedre. Og det vil sige, at da vi kører ud og pusser her sidste halvdel af september, så står vi med en materialemasse, der også er præget lidt af gammel stub. Og det gør, at slaglerne er mere udfordret. De går nemt død i grønt græs kombineret med vissen stub. Det er noget meget tungt noget at arbejde i, især i strandsvinglen der, at det er en hård en at komme igennem der. Ikke? Men det udfordrer bare maskinerne, og så kan vi bedre skille forerne fra bukkene. På den måde er det okay. Og vi har været nødt til at have det her setup med at køre på den tid her, fordi vi også kombinerer med noget rækkesprøjtning i nogle andre test, vi laver her på Store Frødag. Jamen altså, det er, vi kan jo tydeligt se, og specielt i lige nøjagtigt den parcel, vi står her i noget engopgræs, hvor der har kørt en rotorklipper, så har den jo faktisk lavet et rigtig godt stykke arbejde, og der det materiale, der ligger ovenpå, jamen det skal nok snart blive hvad hedder det, eftervejrlig og falde sammen. Og men der skal vi så tilføje, at den rotorklipper, der er kørt her, det er en med mange rotorer, det vil sige, at der er flere knive, og dermed flere gennemskæringer, ikke? Og det gør, at vi har fået findel materiale mere, end man gør med mange af de mere almindelige rotorklipper, som har færre klip per kvadratmeter. Er der en all-round løsning? Ja, den hedder slagleklipperen. Ja. Den kan både pusse i bund, og den kan puste og lange materialer for at omsætte ved at knuse det. Så det er jo slagleklipperen, vi vil sige, er den passende maskine, som du selv sagde, 20-40. Jeg vil også sige, 50 hektar kan du sagtens køre med en slagleklipper. Hvis du kommer op og har 100 hektar eller mere, så begynder du at være interesseret i andre løsninger, og det vi føler er den optimale kombination, det er en skiveslåmaskine, som er perfekt til at slå stub af. Det kan både være kornstub i udlægsmarken, det kan også være gammel frøstub efter første års frøhøst. Der er skiveslåmaskinen simpelthen den, der gør det både med det reneste snit, men også med den laveste energiindsats.
Det er simpelthen billigere at køre med en skiveslåmaskine. Og som Thomas har sagt her under vores rundvisning, der findes gode muligheder for at lege sådan nogle sæt hos maskinstationer, som har specialiseret sig i den opgave. De kører med butterfly-sæt, som kan gøre det for noget, der hedder ca. 180 kroner, afhængig af, hvordan markerne er. 150 for mindre, mere besværlige marker. Eller for store, regulære marker, undskyld. Og så 200 kroner for besværlige hjørner og kanter, om alt jeg. Og de helt små gider de jo slet ikke, vel? Altså, men ham, den lille avler, han har også sin slagklipper, ikke? Men det er lidt større avler, som føler, at de er rigelige at lave omkring 1. august, hvor vi gerne vil have klippet. Det er, at de både skal så raps, og, eller hvad vil gøre, måske høste raps, vil jeg mere sige der, ikke? At, og lave andre ting. Forbereder måske næste års rapshøst, så har man måske ikke tid til at lave den der afpustning. Men så kan man bare lege til det, og så sparer man indkøb af den der skivesommaskine. Og så kan man nøjes med at have en rotorklipper, som har en stor kapacitet, ikke? Skiveslåmaskinen og rotorklipperen, de kan køre hurtigt og har stor kapacitet, ikke? Ja. Slagklipperen er så mere den all-round løsning. Det er all-round løsning, ja. Men med lavere kapacitet, ikke? Men det betyder ikke noget, hvis du har op til 50 hektar, så har den stadig kapacitet nok. Men nu her i dag på Stor Frødag har der været rigtig mange af de her triple slagklipper på over 8 meters arbejdsbredde. Så er vi også ved at op og have lidt kapacitet, er vigtigt. Jo, men det er også en meget dyr maskine. Det er en meget dyr maskine og en tung maskine. Så det, og alt det der frontmontering, det er ikke det, jeg selv lidt skeptisk overfor, om det holder på den lange bane. Men man har en tendens til, at man skubber dem. Alt, hvad der bliver skubbet, holder efter min erfaring ikke i længden. Ja, men her, det er ingerpres, vi står i her. Og selvfølgelig igen under de forudsætninger, der nu har været. Men som Bernd også rigtig nok siger, så kunne der godt være en mark her, man kunne høste ingerpres på til næste år. Jeg har noget her, vi nok kunne synes, vi kunne bruge til næste års frøavl. Ikke? Især i lige det område her, hvor den er lidt tyndere, hvor den ikke har haft gammel, så meget gammel stub. Men her, hvor den har været tættere, kan vi fornemme, at der er lidt gammel stub, som skulle være fjernet med en tidlig afpustning. Så selve pustningen, der er lavet her, den er helt perfekt. Den skulle bare have været suppleret af en dybere pustning omkring 1. august. Så havde vi haft en perfekt ingerpres her, synes jeg. Det hele fundamentet ligger i den første tidlige afpustning, og det andet det er mere finesse. Men lige når vi taler ingerbræs her, så må vi indrømme, at den er meget følsom for at blive for lang, så den kan virkelig tabe udbytte på at stå og være langhåret. Ikke? Så man skal følge den igennem hele sæsonen. Ikke? Men igen, selve fundamentet for udbytte ligger du med den første tidlige dybe afpustning. Ikke noget med, at man skraver jorden, så man laver den skaldede munk ved at slå alt håret af hovedet. Vi skal stadigvæk have nogle blade, nogle solceller, der kan lave noget energi til næste års høst. Det er jo ikke ideen at pine og plade. Det troede man i gamle dage, at man skulle stresse planterne for at få dem til at lave frø. Det er noget vrøvl. Vi skal nøse dem og få dem til at lave mest mulig energi. Men samtidig kræver vi også den høje energikoncentration. For først, når vi har en høj energikoncentration i planten, så får vi frøstængler. Og frøstængler, det er næste års udbytte. Og det laver vi en tidlig afpustning, og som så Thomas siger, så følger vi den hen igennem sæsonen og sørger for, at der hele tiden kommer lys ned i bunden. Men for at optimere energimængden i marken og næste års frøudbytte, så hæver vi stubhøjden hen ad vejen. Og der er det så ingerbræs, den har mere bløde blade, så den er følsom for at blive for lang. Så der er grænser for, hvor højt vi kan gå op i der. Ikke? Og hvis det var skiveslåmaskinen, så er det hver anden uge, vi kører jo. Og det er der hænger over, selvfølgelig, ikke? Om hvor meget det kror, ikke? Ja. Der er de her maskiner, som du kan se omsætter materiale. Vi kan jo se bare de 2 timer, vi har gået herude, eller snart 4 timer, ikke? At der svinder det materiale, vi hugget af fra først på dagen til nu, temmelig meget. Forbavset mere, end vi egentlig også selv havde troet, ja, ja, ja. Ikke? Og erfaringen er, altså når der er gået en måned, så er meget af det væk. Det er klart, der hvor skiveslåmaskinen har slået i bund, uden at knuse bladene, jamen, der går det jo helt galt. Altså, det er ikke ideen med en skiveslåmaskine. Hvis man bruger skiveslåmaskinen, som vi har brugt nu her, ikke, så vil det kræve en rivning og en presning. Ja. Og det er der også folk, vi havde netop en med fra Jylland, der talte meget om biogas, og han sagde, at her var alle tiders forretning på at lave noget materiale til biogassen. Ja, og som sagt, om vi snakkede om det, så skal vi bare, og det kan sagtens være en mulighed, men vi skal bare huske igen, vi skal have pusset vores afgrøder ned, den skal starte ud, være afpudset i den rigtige højde, og så kan vi bygge på det, og så kan vi, hvad enten vi så vælger at lade afpudset ryge ud imellem rækkerne og være ukrudtshæmmende og alle mulige andre ting, eller vi vil have et oplæg, eller have en mulighed for at tage til slet, til foder eller til biogas efterfølgende. Det er der rig mulighed for at gøre. Vi er også inde på, at får er en god mulighed, ikke? Men for at fårene kan lave det flotte arbejde, så er det igen vigtigt med den der tidlige afpudsning, både for, at vi får lavet et maksimalt antal frøstængler, men også for, at vi ved den senere afgræsning kommer dybt nok ned, fordi så snart fårene stikker næsen, går de ikke længere ned. Vel? Og det har man prøvet at græsse nogle dårlige eller ikke afpudsede marker af der. Ikke? Det er
nedtur. Det duer ikke. Så derfor er den fundamentet er meget den der første afpudsning, og så kan vi følge efter med afgræsning eller diverse pudsninger senere hen der. Ikke? Og vi kan se, at de her mulchpusher, de gør det jo rigtig flot, med lidt med forskning på, hvor meget de maser med det, men jeg vil sige, at de kan alle sammen gøre det, og i dag stiller de alle sammen med skarpe knive, så jeg vil sige, at selvom ikke vil kalde det klipning, de laver, men det er jo næsten klipning med de nye skarpe slagler, men grundlæggende er en slaglepusher mere en, der slår græsset af, ligesom en ko river det af, hvorimod skiveslåmaskinen, den skærer det af, ligesom en hest, den bider græsset af. Ja. Det er forskellen. Og så har vi de maskinhøder, der viste sig her på Store Frøda. Der var faktisk flere Danmarks premiere iblandt. Du bliver klogere på nyhederne efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Velkommen til Agromec. Vi har over 550 hudstillere, der breder sig over 38.000 kvadratmeter. I elsker at sparke dæk, og det har vi masser af. Men vi har også markredskaber, traktorer, høstmaskiner, kornhåndtering, staldmekanisering, energi, viden og service, entreprenører og vej og park. Du kan bruge din billet alle 4 dage, messen har åben. Køb den online og spar 20%. Hallerne er tomme, men lige om lidt. Vi glæder os til at se jer alle sammen. Er vi færdige? Ja, det tror jeg. Vi går. Hvad er det egentlig, man kan opleve på Agromec? Du kan jo se det hele. Alt landmand kan bruge ude på marken, i stallen, på gården, det hele med. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Martin, her der står der en vaskeægte Danmarks premiere fra Massio Gespardo. Ja. Hvad vi har her? Jamen, vi har vores Massio Delta Butterfly Set, der arbejder i 8,30 meter. Deltaen er bygget op over vores velkendte Buffalo. Buffaloen har vi solgt i de sidste 5-8 år. Ja, for frontafpusserne er jo sådan set en, kan vi sige, en gammel nyhed. Det er en velkendt maskine fra Massio Gespardo. Vi har solgt i en del år med en rigtig god erfaring. Og i og med, at man har butterfly-sættet her klar, så det er sådan set fløjende på den. Det er sådan set en vaskeægte buffalo, der sidder her i også. Okay. For det er den, der bliver præsenteret for første gang på Arkitekten 2023 og nu er her i Danmark. Lige nøjagtigt. Det er den, vi er i marken med i dag til Store Frødag. Og det er vi rigtig glade for. Det er dejligt at få lov at vise det frem. Og at vi er rigtig godt tilpas med det arbejde, den laver. Vi har kørt i forskellige græsarter her i dag og i går. Ja. Og det er vi sådan set det er vi ovenud tilpas med. Og hvor bred er den af den her? Den er 8,30 meter i effektiv arbejdsbredde. Ja. Og den kan man jo udstyre enten med en 2,80 meter eller en 3 meters frontklipper. Alt afhængig af, hvor stor traktoren er. Og man måske vil bruge frontklipper til noget andre ting, fordi den kendte buffalo, den bruges jo for eksempel også til at kan knuse grene med op til 12 cm i diameter. Ja. Så derfor så det kan være lidt individuelt, hvad man gerne vil der. Ja. I dag der har vi rullevals på maskinen, men den sælges faktisk også med en hjulløsning, hvor at vi har hjul bagpå her i stedet for rullevalser, og foran der bytter man også rullevalsen ud og sætter et par hjul på. Okay. Men det er individuelt, hvad man gerne vil og hvad man er til. Ja. Vores HD-rotor her, den udmærker sig rigtig meget ved, at den sidder i spiral, og så har vi nogle kraftige aflejringer her. Det vil sige, at i stedet for traditionelt, så vil der være et øre til en slagle, men her har vi faktisk en rigtig lang flanke, hvor den har ved. Og så har vi den selvfølgelig i spiral, så vi har bid hele vejen igennem, og en rigtig god overlapning. Mm. Derudover, så er der dobbelt modskær inde i maskinen. Først en række her, og en række indvendig igen. Ja. Når græsset det passerer, så ryger det op igennem de to modskær her. Og så bliver det afleveret ud bag ved rullevalsen. Det vil sige, at det ryger bagud her. Ja. Og rullevalsen den kører faktisk ned i det helt rene græs. Det vil sige, at den kører lige hernede, hvor der slet ingenting er. Så vi får ikke trykket det der afklippede materiale ned. Det vil sige, at vi får faktisk en rigtig hurtig omsætning af det, i og med, at der er luft under. Okay. Sådan at det ikke klumper. Og det er jo det, man gerne vil, og det er jo det, vi hører konsulenterne gang på gang sige. At
altså det skal omsættes. Hvor stor traktor kræver sådan en delta her? Ja, vi tog faktisk en traktor med hjemme fra Jylland af, en 185-hestes Puma, og det går rigtig fint, men at der selvfølgelig også mulighed for at sætte en større en på, og skal man igennem en stor lag, så kan det være fordelagtigt, men i noget som det her, der er det super fint. Ja, men så skal man måske over de 200 for. Ja, det tænker jeg, der er helt ok. Ja. Men det er også lidt med, når man kører i frøgræs, der er lidt med fremkørshastighed, hvor man siger, at man godt lige har tid til at arbejde med det, for at få det lavet så godt som muligt, også fordi det er en højværdig afgrøde. Det er jo vores flydeophæng, og det vil sige, når vi kører med den ud i marken, specielt i kuperet terræn, der er det en fordel, at maskinen og traktor det kan arbejde lidt uafhængigt af hinanden. Også for at skåne maskinen, men også hele tiden for at lave det bedst mulige resultat. Jeg ved ikke, om vi kan se heromme bagfra, men herinde, der ligger nogle fjedre herinde. Og det er faktisk sådan, at nu når man kører, så for at sidefløjen den kan absorbere bagud, lad os nu sige, det skulle være noget, man møder modstand, jamen så er det rent faktisk taget højde for det, så maskinen den kan give sig den vej ud. Derudover så er det selvfølgelig også lavet sådan, at fløjene de kan vandre op og ned fra 160 til 240 mm, alt afhængig af om det er op eller ned, hvis terrænet det udfordrer. Ja. Så alle de ting der, dem er der ligesom taget højde for. Og sidst men ikke mindst, når vi er i gang med flagskibet og nyhederne, så er der nyt design på lygter, reflekser og lige sådan det strømlignende design. Det kan man se igen på mange Massio-maskiner, at den her inddækning af hydraulik og så videre, det går igen. Når vi taler trippelløsninger, så er der faktisk en mulighed for en trippelløsning her uden frontplateau, og det er hos jer, Henrik fra Myting. Ja, pænt goddag. Og den her, det er en, hvad kalder den? En trippel bag ved traktoren, eller? Ja, vi kalder det et bukseret trippelsæt. Bukseret trippelsæt, selvfølgelig, ja. Det gør selvfølgelig, at man har alle klipperne bag ved traktoren, og derfor så behøver man ikke en front-PTO eller frontlift. Det hele sidder samlet bagved. Og kan man få den her i en traditionel trippelsæt med front? Monterede klipper. Ja. Man kan få den liftophængt, som vi kender konventionelt trippelsæt, og så man klipper i fronten. Ja. Og man kan også vælge, hvis man ikke vil køre i afgrøden, og tage den bagerst monterede klipper og sætte i fronten, okay. Og så stadig køre med bukseringsstallet. Ja, det må jo være ulempen med den her maskine, Henrik, det er, at man kommer til at køre i afgrøden. Ja, og det er sådan lidt en religion, fordi i princippet, der er så meget sug i maskinen, at du kan måske ane hjulsporen lige når du har kørt, men det er ikke sådan, at du får uens klippehøjde. Kræver det en større traktor at køre med den her bukserede udgave, kontra hvis det var liftophængt, eller? Kraftbehovet, det er det samme, om det er den her eller liftophængt. Det, der betyder rigtig meget, det er, hvis vi kigger her, den her er udstyret med det, der hedder tokortrotor, og det vil sige, at der er 75% flere slagler i, end på standardmodellen. Okay, ja. Det giver selvfølgelig en mere intensiv bearbejdning af materialet, det bliver mere findelt, og har man hestekræfter nok, så kan man gå ned i omdrejninger, fordi der er flere slagler til at klare arbejdet. Hvis vi kigger herinde, så har vi det, der hedder en varioklippeskinne, som er et justerbart modskær, der gør, at man kan justere på vakuum og på findelingsevnen. Og bag ved rotoren, der har vi Mytings patenterede hajfindemodskær. Hajfindemodskær, ja. Og hvad gør det? Alt materialet, der er findelt nok til at kan gå igennem her, det falder ud bag ved rotoren. Det, der ikke er findelt nok, det falder ned på knivrotoren og får en omgang mere. Så det vil sige, at det bliver meget ensartet. Det er nærmest som bioklip, som på pæneklipperne. Ja, det kan man godt sige. Ja. Bærerullen, den er svingbar. Lige nu, der sidder den i forreste position. Materialet det bliver så lagt over bærerullen og frit ud, så det kan ligge og tørre og blive hurtigt omsat. Modsatrettet, hvis man svinger valsen bagud, så har man muligheden for at få materialet smidt ned foran rullen, det vil sige, at det bliver trykket ned. Så hvis man for eksempel kører i noget materiale, der har mange spildkorn, der skal genspire, så bliver det trykket ned. Samtidig så minimerer det støvdannelse, hvis man for eksempel kører med den frontmonterede. Og når vi snakker bredde på klipper, så er den bredeste klipper, der er her i dag, det er vel den her, Morten, er det ikke det? Ja, det er den her kanadisk producerede Schulte-klipper fra Buktrup Agro. Ja. Vi har en 9 meter version med i dag, og den får os i en 6, 8, 9 og 12 meter version, hvor 9 og 12'eren har hjulene ude foran på vingeren. Der hjælper den med at være noget mere rolig, fordi så er den klar over, hvad der kommer, når vi kommer længere fremad på marken. Den er ikke jordsøgende, som andre, der først skal nå til ujævnheden. Ja. Ja. Den har et dobbelt knivsystem over underkniv her, og så når vi kører ligesom her i frøgræsset, så har vi modskæret, at vi kan lægge andet, så vi får knust materialet godt. Helt fjernet, det kan vi jo ikke, men vi får det knust i et omfang, så det hurtigt bliver omsat. Ja.
Den har evnen til at køre i plantevækst op til 50 mm, så har du andre formål til en, så modskærer den fra. Hvis det er en brakmark, du skal have styr på, eller nogle stuber, eller et eller andet, der skal ordnes, så kan den også stadig det. Så det er lidt mere alsidig maskine, end bare lige til en frugtmark? Ja, lige præcis. Ja. Alsidigheden, ikke også? Og forskrifteren siger minimum 200 heste. Det fungerer fornuftigt. 250 er godt, ikke om, men vi vil egentlig, altså lige så gerne, hvis du har mulighed for 350, så vi kan få en fremkørselshastighed på. Det hjælper med at findele materialet under klipningen. Ikke sagt, at de andre ting selvfølgelig ikke fungerer, men det er ikke umuligt, hvis du har en stor traktor at udnytte den foran. Og så er den produceret i Canada? Produceret i Canada. Meget robust bygget. Uafhængig affjedret med gummidæmpere her på de tre punkter, der bærer bagenden. Ja. En splitgearkasse foran, dimensioneret til 360 heste, og ellers vinkelgearne, der går ud af på vingeren, til 210 heste stykket. Og en springboldkobling foran ved nødsituationer, og ellers friktionskoblinger ud på vingeren, til hvis den skulle lige være nede og gøre noget, den ikke skal. Små bugier på hjulen, for at give den en mere rolig arbejde hen over ujævnheder. Kontra hvis det havde været enkelt ophæng, så ville den arbejde, hvad skal man sige, hurtigere og mere kontant, i stedet for at den får lov at arbejde lidt over bugien. Og dermed forlader vi Stor Frydag 2024. Arrangørerne de forventer arrangementet, det vender tilbage igen om 5 år. Skulle du have interesse inden for frøavl, ja, så ligger der flere film om frøavl, særligt med fokus på rækkesprøjtning her på Agritech Medias YouTube-kanal. Følg linket her og se meget mere. Og husk endelig at trykke på abonner, subscribe-knappen her på YouTube-kanalen, slå klokken til, for så får du nemlig notifikationer næste gang, der er nyt her på mediet. Det er ganske gratis at abonnere, og det skyldes de fantastiske annoncører, som støtter op om Agritech Media. Tak fordi du så med.